I middelalderen troede man, at sindssygdom skyldtes, at den syge var blevet besat af onde ånder. Denne opfattelse ændrede sig med tiden, og i 1800-tallet begyndte de dengang såkaldte sindssygelæger for alvor at gøre op med den. De mente i stedet, at sindssygdom var en legemlig sygdom i hjernen, og den kunne behandles. Udgivelser af en lang række lærebøger om sindssygdomme var med til at ændre opfattelsen af sindssygdom. Samtidig blev der fra midten af 1800-tallet bygget og oprettet en række sindssygeanstalter, der skulle give patienterne bedre vilkår, heriblandt Jyske Asyl. Harald Selmer var en af disse sindssygelæger. Han var også den første overlæge her på Jyske Asyl. En 69-årig ugift kvinde indlægges her på Jyske Asyl den 13. oktober 1911. Når en patient blev indlagt på Jyske Asyl, blev de inddelt i 3 forplejningsklasser. Hvilken forplejningsklasse patienten tilhørte, blev vurderet ud fra patientens stand og økonomiske situation. Patienterne på forplejningsklasse 1 havde adgang til dagligstue, morskabsbibliotek og kunne til med gå i deres eget tøj. Patienterne på forplejningsklasse 2 og 3 måtte iføre sig Jyske Asyls patientdragter. I journalen fremgår det ikke, hvilken forplejningsklasse kvinden tilhørte. Lægerne mente, at den vigtigste årsag til udviklingen af en sindssygdom var det arvelige anlæg. De undersøgte derfor, om patientens forældre, søskende eller andre familiemedlemmer havde lidt af enten sindssygdom eller nervesygdom. Hvis dette var tilfældet, var der disposition for at udvikle sindssygdom. En søster var sindssyg i 18 år og døde på anstalten ved Middelfart. Hendes søskende og moder skal alle have været nervøse og aparte. Faderen døde pludseligt. Det formodes, at han begik selvmord. Der kunne også være andre årsager til, at patienten udviklede sindssygdom. Disse kunne være legemlige eller sjælelige. De legemlige årsager kunne være sygdomme eller legemlig overanstrengelse. Herudover havde patientens alder også betydning. Lægerne mente, at sygdomme som influenza, tyfus, barselsfeber, rosen, tuberkulose og især syfilis kunne påvirke og svække hjernen, og der var derfor større risiko for at udvikle sindssygdom. Ligeledes kunne legemlig overanstrengelse som følge af blodmangel, underernæring, svangerskab, fødsel osv. være årsager til, at patienten udviklede en sindssygdom. Pubertet, alderdom og for kvinder overgangsalderen er perioder, hvor kroppen og sindet ændrer sig. Lægerne observerede, at sindssygdom ofte opstod i disse perioder og mente, at de ændringer kroppen og sindet gennemgik, kunne være en årsag til udviklingen af sindssygdom. I journalen undersøges det, om disse legemlige årsager kunne have nogen afgørende betydning, men der er ikke noget særligt at bemærke. Kun patientens alder nævnes, men der står ikke direkte, at overgangsalderen kunne være en årsag. Sorg og skuffelse, især i kærlighedsforhold eller anfægtelse og bekymring på grund af religion, kunne være sjælelige sygdomsårsager. Patienten er meget ivrig til at gå i kirke. Taler ustandsligt om præsterne. Hun holder meget af religiøse talemåder. Betegnede sig selv som hemmelig diakonisse og den rene kvinde. Hun mener aldrig at have været sindssyg, men derimod åndelig anfægtet. Lægerne mente også, at ringe begavelse kunne være en sygdomsårsag. Her er der hos patienten heller ikke noget at bemærke. Patientens naturlige karakterer og evner skal have været ganske gode. Godmodige karakterer, normale evner. Når en patient blev sindssyg, kunne sygdommen komme til udtryk på forskellige måder. For eksempel ændringer i bevidstheden, ændringer af stemningslivet, vrangforestillinger og hallucinationer. I journalen er patientens sygdomsytringer blevet observeret og beskrives således. Patienten, som også i sine yngre dage skal have været noget aparte, nervøs, af let påvirkeligt temperament, blev i 1899 indlagt på sindssygsanstalten ved Middelfart, som lidende af melankoli med vrangsforestillinger. Men i 1904 blev hun efter familiens forlangende taget hjem og sat i pleje i Horsens, skønt hun allerede dengang var temmelig frygt.
Siden har hun boet i Horsens, og efterhånden blev hun mere og mere ude af stand til at klare sig selv. Hun er fuld af vrangforestillinger, forrygte og absurde idéer, men på mange områder er hun ret fornuftig. Kan huske godt, især navne og familieforhold og skandalehistorier. Hun har særligt interesseret sig for læger og præster. Snart vil hun giftes med den ene eller den anden, som hun så en tid overrendte og plagede. I december 1909 bliver patienten indlagt på Horsens Kommunehospital med årebetændelse i benet. Hun var da ganske forrygt. I februar 1910 blev hun igen indlagt på Horsens Kommunehospital, fordi hun i sin lejlighed havde lukket alle vandhanerne op den hele nat, var kommet i klammeri med de andre husbeboere, havde arrangeret sig med et bybud, der skulle flytte hendes sager ud til Dr. X, med hvem hun skulle giftes. Hendes vrangsforestillinger drejer sig især om hendes giftermål. Hun skal giftes i morgen med overlægen, og hun inviterer sygeplejersker og piger med. Hun fremviser nogle gamle perlede klude, lommetørklæder og lignende, og kalder det sin brudekjole. Synger kærlighedssange og så videre. Hun bliver hidsig og grov, siger man hende imod. Skælder ud og skriger op. Tror endvidere, at hun er yngre, end hun i virkeligheden er, og er meget modtagelig for komplimenter. Hun nærer store forestillinger om alt, hvad hun vil gøre for den eller dem. Hun har mange penge, i virkeligheden ingen. Hun er miskendt og forfulgt. Folk griner af hende. Opstemthed. Således ofte syngende, både salmer og mere verdslige sange, dog til andre tider nedtrykte. Lette anfald af gråd, som dog hurtigt gik over. Ofte urolig, ja selv ophidset, udskældte sygeplejersker og læger på den frygteligste måde. Mente, at disse ville pine hende og myrde hende ved for eksempel at komme gift i hendes mad. Hun er meget talende, kan snakke flere timer i træk, er som oftest agil og urolig, sover kun lidt om natten. Er i det hele om natten meget urolig, skrigende af fuld hals. Hun er snavset, uordentlig, hidsig og glemsom, har ganske god appetit, klager stadig over kosten, betjeningen osv. Vil under tiden ikke tage sin medicin, kaster servietten på gulvet og spytter foragteligt i maden. Synes også at være hallucineret, har således i sin afdeling set en lille nyfødt pige, som hun skal have født om natten. Hører om natten hunde gø nedenunder sengen, synes dog ellers ikke at høre stemmer. Efter undersøgelsen skulle der stilles en diagnose. Datidens læger skelnede mellem åndssvaghed og sindssygdom, der hver især dækkede over flere diagnoser. Åndssvaghed dækkede over idioti og imbecilitet. Disse lidelser var altid medfødte. Sindssygdomme opstod senere i livet, og diagnosen blev stillet ud fra de forskellige sygdomsytringer. Skizofreni, depression, mani, epilepsi, hysteri og demens var bare nogle af de diagnoser, der er blevet stillet. Patienten i journalen fik stillet diagnosen mani. Mani viser sig ved, at patienten er urolig og opstemt i handling, tankegang og tale. Maniske patienter taler ofte meget og usammenhængende. En manisk patient er ofte munter, kåd og pjanket, men kan til tider også være vred og irritabel. Mani opstår ofte i ungdommen og kan helbredes, men ofte vender den tilbage senere i livet. Det kan også ske, at patienten får tilbagefald af melankoli, som er maniens modsætning. Ligeledes kan melankoli opstå tidligt i livet og helbredes, men senere kan patienten så få tilbagefald enten af melankoli eller mani. I journalen ses det, at patienten i sine unge år var indlagt med melankoli. Hun bliver ikke helbredt, men som tidligere nævnt udskrives hun på familiens forlangende.
Patientens sygdom ændrer sig med tiden, og da hun i 1911 indlægges på Jyske Asyl, er det med diagnosen mani. Når diagnosen var stillet, forsøgte lægerne at behandle og helbrede sygdommen i de tilfælde, hvor det var muligt. Fælles for alle sindssygdomme var, at lægerne mente, at patienten skulle skånes for sine vante omgivelser, der kunne have indflydelse på sygdommens opståen. Derfor blev patienterne indlagt og i perioder ofte nægtet besøg og brevveksling med deres familie. Ligeledes mente lægerne også, at hjernen havde brug for hvile, så den kunne bedres. Derfor var en stor del af behandlingen af patienter med sindssygdom sengeleje. I tilfælde, hvor patienten var urolig, var det til tider nødvendigt at anvende tvangsmidler såsom bælter og spændetrøjer eller en isolationscelle. Dels for at berolige patienten, men også for at tage hensyn til de andre patienter. Patienten har en tid måtte være i celle. I starten af 1900-tallet havde man ikke medicin, der direkte kunne helbrede de sindssyge patienter. I stedet brugte man medicin til at berolige patienterne. Det kunne være beroligende midler som bromnatium, opium, pantopon, morfin, skopalamin og andre sovemidler som chloral, amylenhydrat, veronal, midinal og mange andre. Til tider brugte man også opkvikkende midler som jern og arsenik. Patienten er blevet behandlet med opium og chloral. Har den 11. og 12. januar 1915 fået veronal 0,75 gram, men til trods derfor været urolig. Der blev også brugt afførende midler samt medicin, der fik patienten til at kaste op. Disse sammen med en sund kost var en del af behandlingen, som skulle sørge for, at patienten var sund og dermed hurtigere blive rask. God appetit. Hun spiser godt. Lægerne mente også, at beskæftigelse og arbejde var en vigtig del af behandlingen. Under patienters til tider lange ophold på sindssygehospitaler var det vigtigt, at de holdt sig i gang, så de ikke blev sløve. Beskæftiges kan hun ikke, da hun roder og piller og river ting i tu. Patienten udskrives en kort tid i 1913, men bare et halvt år senere indlægges hun igen. Den sidste tid ligger hun ofte stille hen i sengen. I april 1916 sover hun stille ind i sengen. Denne patient var en ud af mange, der var indlagt på Jyske Asyl fra 1852 og frem. I den psykiatriske samling på første sal kan du lære mere om Jyske Asyl, patienternes ophold her og behandlingen af dem.